Vi har valgt at fokusere på, hvordan vi får folk ind igennem parken, i stedet for langs Kongensgade og ned til stationen i stedet for. Vi har set på Horsens Kommune, at de er ved at lave nogle pladser om, og det vil vi så arbejde videre med. Og i den forlængelse lukket en parkeringsplads, som vi laver til et cafémiljø, som er indgang til parken. Udover det, så laver vi parken fuldstændig om. Og det vil vi. Selve strukturen i vores park har vi tænkt, at når man ligesom kommer fra Søndergade, så har vi valgt at dele ind i nogle rum. Vi har 4 rum, som vi har kaldt A, B, C og D, som vi kommer ind på lige om lidt. Derudover har vi valgt et nyt stisystem, som skal føre hen til de her rum, men stadigvæk hvor selve parken, eller det her græsareal, som vi har hernede, ligesom er omdrejningspunktet for parken. Derudover så har vi valgt, at der skal ligge en bygning hernede, som vi også kommer nærmere ind på. I de her 4 rum, der vil vi gerne have nogle forskellige aktiviteter. Aktiviteterne skal gerne generere noget energi, så man så efterfølgende kan gå ned og se i huset, hvor meget man har brugt. Der kan man så både få målt kalorieforbrænding og den her energimængde, som man har forbrændt. Og det er vores formål med at få bæredygtighed og sundhedsfremme ind i den her park. Når de 4 rum skal fornyes, så har vi lavet en brainstorm over, hvem der kunne være ansvarlig og komme med idéer og måske sponsorere penge. Og vi har tænkt, at de måske kunne få deres reklamer med, for at de ligesom har fundet ud af det. Forestiller hovedbygningen i parken i Horsens, hvor vi har lavet et bygning, som skal være centrum for faciliteterne i parken. Og det skulle forestille at være en trapez med stort glasparti, der kan åbnes, hvor der er bygget en scene rundt om. Scenen skulle forestille at være en slags trappe, som er delt ind i nogle forskellige niveauer, hvor man til sidst kan komme op på taget. Bygningen er så vidt som muligt lavet af genbrugsmaterialer. Det skulle være centrum for parkens faciliteter. Bygningen fra siden af, hvor man ligesom kan se de her forskellige niveauer, trapper, hvor man så til sidst kan ende ud op oven på bygningen. Som sagt, så skulle det her være centrum for parkens faciliteter, hvor man så, tanken er, at man kan ende ud, eller inde i den her bygning, hvor man så kan forestille sig et slags museum, hvor skoler og diverse kan komme ind og ligesom få læring. Vores målgruppe er børnefamilier, hvor familien kan tage sine børn med og sine bedsteforældre med, og så kan de lege rundt omkring i parken. Og derudover så er det også beregnet til skoler og institutioner. Ja. Alt det og meget mere kan du læse om på vores hjemmeside entreprenørskab på tværs Google 7.wordpress.com. Husk AE og AA.